Det är ärligt att förlora, men vi har kun haft en träning sedan Köpenhamn-kampen och jag syns att det här var då mig bättre än i lördags. Nej, vilken dag var det? Torsdags. Så det är kul att vi tappar, men en steg i rätt riktning. Ja, du är ju lite sån kom tillbaka och må träna igen för allvar. Ja. Ej, præstationen dag, den må vel siges at være mere end godkendt, eller hvordan? Ja, det var ju, det føltes som den bedste kampen hittills, men jeg føler stadigvæk, at jeg har en del tilbage. Det glæder vi os meget til at se. Ja. Næste kamp bliver Viborg, hvis vi allerede kigger frem mod der. Ja. Napper vi den? Ja, det håber jeg. Viborg er lidt i den samme situation som os, så det bliver en kamp om 2 poäng. Og jeg tror sikkert, at Viborg vil have dem lige så godt som os, men jeg håber, vi kan tage dem. Vi kom rigtig godt igen i forhold til sidste kamp mod København. Vi aftalte før kampen, at vi skulle stå sammen som et hold og vise masser af moral og få løbet kontra og få løbet retur, og det lykkedes vi med især i starten af kampen. Kommer hurtigt foran, så slækker vi lidt på det sidste kvarter i første halvleg, og de kommer foran. Så fra starten af anden halvleg, der kommer vi egentlig lige så stille ind i kampen igen, og det er helt lige til sidst. Hvad der sker i det kvarter i første halvleg, hvor vi går lidt døde? Jamen, jeg tror, vi stopper egentlig med at løbe, og vi stopper med at få taklet, så vi får de nemme redninger, vi kan løbe på. Og så har vi mange tekniske fejl i angrebet i den periode. Hvis vi springer lidt videre, så er du netop blevet udtaget til udviklingslandshold, og har en kamp i dag, hvor du slutter på 41%. Det er vel en god optag frem mod udtagelsen? Det er dejligt, især fordi det ikke lige har kørt i, ja, i hvert fald i sidste kamp, kørt det overhovedet ikke. Og få samarbejdet meget bedre med forsvaret i dag, så ja, det er dejligt.